Han siger, at de er landets bedste headhunter. Hvem spørger? Siger navnet Sigurd om noget? Kongen er den største handelskoncern i Norden, ja. Jeg siger, hvem møder dem personligt? Min søn Daniel administrerer firmaet udmærket. Jeg har ikke brug for en kloning. Jeg har brug for en original, der kan bringe firmaet ind i fremtiden. Deres opgave er at finde min efterfølger, og det skal være en ud fra. Direktørerne må ikke vide, hvad der rammer dem, før det er for sent. I vil springe kongerækken over. Og er deres fortrolighed. Det er for godt til at være sandt, ikke? Hvem siger det sandt? Det er på landets bedste researcher. Du skal ikke gøre det her, Martin. Det er sikkert kun til, at du leger med. Min far er en psykosenil mand. Det er mig, der er din chef nu, Martin. Vi vil afbryde Jakobs behandling. Du var reddet din søn, jeg var reddet min fars firma. I skal ikke tro på min søn. Enten afleverer de deres informationer til os, eller også gemmer de dem så godt, at de ikke selv kan finde dem. Det vil ellers sætte den urealistiske mål. Hvad er det, du siger? Dine penge arbejder for dig. Nej, det gør den magt, der er bag dem.